De her sko har vi købt gennem fodboldstøvler billige. Det skal jeg hilse at sige, de var. Vi fandt ud af, da det var, de kom, at de var sgu da falske. Og ganske rigtigt, så var de faktisk ikke rigtig noget værd. De er nu 1,5 måned gamle, ikke brugt voldsomt meget og allerede gået i stykker, og vi skal bruge dem i morgen tidlig, så de er fuldstændig pladret ind i limen. Der er ikke meget Superfly over de her. Der er ikke ret meget wire på dem. Ja. Billige fodboldstøvler. Ja, det var nok lidt dyrt, når det kom til stykket. De er blevet limet med noget superlim. Så. Men lad være med at købe dem. Det er simpelthen det er spild af penge. Så Roger over and out.